vi det periodiske system. Det er et skema over de forskellige grundstoffer. Det periodiske system er delt op i hovedgrupper, undergrupper og perioder. Hovedgrupperne er de lodrette rækker og fortæller antal elektroner, der er i den yderste skal. Perioderne er de vandrette rækker og fortæller antal skaller, hvert grundstof har. I den første hovedgruppe har vi alkalimetallerne. I anden hovedgruppe har vi jordalkalimetallerne. I syvende hovedgruppe bliver de kaldt for halogener, og i 8. hovedgruppe bliver de kaldt for ædelgasser. Ædelgasser er dem, de andre grundstoffer stræber efter at ligne. Gennem hele systemet går der en trappe, som bliver kaldt metaltrappen. Den adskiller metallerne og ikke-metallerne. Under trappen findes metallerne, og over trappen findes ikke-metallerne. Bortset fra de gule her, som bliver kaldt for halvmetaller. Hvert grundstof har et eller to navne. Carbon har for eksempel kun et, hvorimod at oxygen også bliver kaldt for ilt. Grundstofferne har også et kemisk symbol, som er et eller to bogstaver, og bogstaverne indgår oftest i grundstoffets navn. Atomnummeret fortæller, hvor mange protoner der er i kernen, og det fortæller også, hvor mange elektroner der tilsammen er i skallerne. Gruppenummeret fortæller, hvilken gruppe grundstoffet er i, og atommassen fortæller, hvor meget grundstoffet vejer i units. De små tal til højre beskriver elektronfordelingen i skallerne, hvor det øverste tal er den inderste skal, og det nederste tal er den yderste skal. Bohrs skalmodel er en model over atomets opbygning. Inde i midten er der atomkernen, hvor der befinder sig nogle protoner og nogle neutroner. Protonerne har en positiv ladning, mens neutronerne ikke har nogen ladning. Udenom er der skaller, hvor at elektronerne er. Elektronerne har en negativ ladning. Hvert atom kan have et eller flere isotoper. Isotoper er det samme grundstof, men med et andet antal neutroner i kernen. Det betyder, at atommassen ændrer sig. Atommassen bliver målt i unit, og hvert proton og hvert neutron vejer hver 1 unit. Atomerne kan have op til 7 skaller. I første skal er der maks 2 elektroner, i anden skal er der maks 8, i tredje skal er der maks 18, og i fjerde skal er der maks 32. Der kan teoretisk set godt være flere elektroner end 32 i de næste skaller op fra 4, men det er der ikke. Uanset hvad, er der højst 8 elektroner i yderste skal. Det er kun ædelgasserne, der har 8 elektroner i yderste skal, fordi de er i 8. hovedgruppe. De andre grundstoffer laver ofte kemiske forbindelser med hinanden, så de tilsammen har 8 elektroner i yderste skal. Det skaber nemlig en stabil elektronstruktur, og det er det, man kalder for ædelgasreglen. Atomerne foretrækker ifølge ædelgasreglen at have 8 elektroner i den yderste skal, fordi de på den måde kommer til at ligne grundstofferne i hovedgruppe 8. Derfor ses det ofte, at atomer optager eller afgiver elektroner for at få fyldt den yderste skal. En ionbinding er en binding mellem et metal og et ikke-metal. Eksempelvis er natriumklorid, hvor natrium er et metal og klor er et ikke-metal. Natrium er positiv, fordi den afgiver en elektron til klor. Derfor får klor en negativ ladning. En kovalent binding er, hvor atomerne deler elektroner for at få 8 elektroner i den yderste skal, eller for hydrogen, som gerne vil have 2 elektroner i sin yderste skal. Hydrogen har 1 elektron hver i den yderste skal.
og oxygen har 6 i den nederste skal. Hernede kan vi se, hvordan de deler om deres elektroner. Hydrogen får 2 elektroner i den yderste skal ved at låne en af oxygenets elektroner. Og oxygen låner derved hydrogens 2 elektroner, og derved får oxygen 8 elektroner i den yderste skal. I luften har vi ilt, og i ballonen har vi brint. Når vi brænder brint og ilt, sker der en kemisk reaktion. Ved forbrændingen bliver der dannet en kemisk forbindelse mellem hydrogen og oxygen. Reaktionen ser således ud. På den ene side har vi brint og ilt. Brint og ilt, som er diatomer, det vil sige, at det er to af de samme atomer, det vil sige, at oxygen hedder dioxygen, og hydrogen hedder dihydrogen. Brint og ilt kaldes også reaktanterne, det vil sige, at det er de stoffer, der reagerer med hinanden. På den højre side her har vi produktet af den kemiske forbindelse, det vil sige vand. For at afstemme reaktionen skal der være lige mange oxygenatomer og hydrogenatomer på hver sin side af reaktionspilen. Her kan vi se, at vi har 2 oxygenatomer, hvor vi herover kun har 1 oxygenatom. For at der er lige mange oxygenatomer, skal der være 2 vandmolekyler. Oxygenatomerne er nu afstemt. Herefter skal hydrogenatomerne afstemmes. Da vi har 4 hydrogenatomer herover og 2 hydrogenatomer herover, skal der derfor være 2 hydrogenatomer, det vil sige 2 dihydrogen.